mennesker, og tak fordi I lytter til denne podcast fra Rådmandscenter Skælskør. Mit navn er Jørgen, og jeg er jeres vært i denne uge, og denne episode udgives søndag den 25. juni 2023. I redaktionen er også Lis Stilling og Kirsten Lowe Petersen. Husk, at Rådmandscenter Skælskørs åbningstider er mandag til torsdag kl. 8-16, fredag kl. 8-13 og lørdag og søndag er her lukket. I ugerne 30-33 lukker centret mandag til torsdag kl. 15 i stedet for kl. 16. I dagens episode har vi følgende. Der er nogle informationer om den kommende periode. Vi har været på besøg på Lokalhistorisk Arkiv, og det er første del af det, om arkivet og hvad man har hernede. Så har vi caféens menu. Informationer, vi har valgt at bringe i denne omgang, det er, at i juni måned spilles der banko den 30. juni, og alle er velkomne. Der sælges plader mellem 13 og 13.45, ganske som vi plejer, og vi håber, der er plads i caféen. Det er også sådan, at der er en ombygning i gang i café og køkken, og det foregår her i juni og juli måned. Der vil derfor i den periode være ændringer i forhold til udvalget i caféen. Der vil stadig være mulighed for at købe kaffe og et varmt måltid mad til middag. Der kan dog være variation og reduktion i det øvrige vareudvalg. En del borde bliver inddraget til salgsområdet, så der vil være spisning i både café og bevægelsesrum i denne periode. Noget vi ved med sikkerhed er, at der vil være støj, støv og ændringer, men nogle gange skal det jo være skidt, før det bliver godt. Vi håber, at I vil være tålmodige sammen med os og bære over med det, der ikke fungerer i perioden. I sommerperioden har vi valgt at kigge lidt på Aktivitetscenter Rådmandscenterets fortid. Vi har været på besøg på Lokalhistorisk Arkiv og talt med Marie Meyer, som er daglig leder af Skælskørs afdeling af Slagelse Arkiverne, og vi har fået en rigtig spændende fortælling ud af det. Lyt med her. Vi har i dag taget en tur ned på biblioteket, hvor vi har mødt Marie Meyer, som har med vores Lokalhistoriske Arkiv at gøre. Og Maria, vil du fortælle lidt om, hvad er din tilgang til arkivering på den her måde, eller arkiver på den her måde? Ja, altså vi er jo et lokalarkiv for det tidligere Skælskør Kommune. Så vi dækker det, kommunen engang dækkede helt ud til Holsteinborg, til og med Agersø, og så helt op til og med Boslunde. Så min tilgang er meget, vi rummer lokalhistorien. Og det er i billeder, og det er i papirer, men det er også digitale historier, vi finder og får ind. Vi er folk, der afleverer noget til os. Og min tilgang er, at vi skal have det ud. Vi skal have det tilgængeligt, fordi det er folks lokale historie. Jamen, så lad os da endelig benytte den her lejlighed til at lave en lille smule, hvad skal man sige, fortælling om, at man jo kan komme ned og bruge stedet. Man kan bruge stedet, og jeg vil sige, man kan komme herned om tirsdagen, hvor vi har åben på læsesalen. Man kan komme ned og spørge, hvordan og hvorledes er det med mit hus, eller det her, jeg har hørt, eller har du noget om. Og så kan vi se, hvad vi har i lokalarkivet. Eller ret ofte, så får vi også folk ind, der kommer med deres egne arkivalier og afleverer til os, fordi vi skal hele tiden indsamle. Men vi har åbent sådan 3 timer om ugen, hvor man kan komme herned, og man er velkommen, og vi tager gerne samtalen. Og så har vi åbent på arkivernes dag, som er sådan en landsdækkende lørdag, hvor vi har åbent på alle lokalarkiver i Danmark. Ja. Og der er altså over 450 lokalarkiver i Danmark. Men det er simpelthen... Vi vil også gerne være der, hvor folk er, og i dag der er man jo meget på nettet. Ja. Dejligt. Der har vi også lyde. Vi har mange lyde hernede på biblioteket. jeg sidder lige. Ja. Så vi er også på det, der hedder arkiv.dk. Det er simpelthen der, vi viser det, vi har i samlingen. Ja. Og vi laver en status hvert år og sidst til Kulturministeriet. Okay. Der
fik vi indberettet, at vi har 22.690 billeder registreret. Og jeg kan afsløre, at vi har langt flere. Vi er stadigvæk er ved at registrere. Ja, du nævner, de er registreret. Så har I sikkert noget, som er en form for backlog, I skal have gjort noget ved. Vi får jo hele tiden noget ind, og vi har fået noget ind. Og så skal vi... Altså, vi spiller på mange bunker, så at sige, plejer altid at sige. Men vi gør meget i at gøre det tilgængeligt for folk, fordi det er jo folks egne. Og det er også der, man kan finde oplysninger og se, hvordan har det set ud førhen i Skalskør og hele det her område. Jo, og man kunne godt forestille sig, at og det kan være, man kan huske bedre, hvis man ser et gammelt billede af, hvordan det har set ud. Lige præcis. Nogle af de lyttere, vi har, er gode visuelt, fordi jamen, jeg kan godt huske, hvordan det så ud. Ja. Og nu her, der har byen jo forandret, som det sker hen over tid. Tingene har forandret sig, og Skalskør, der har den altså også forandret sig, selvom man ikke tror det. Og der er mange steder ude på landet, det også har ændret sig. Altså hvis landbruget har måske undergået den største udvikling. Men mange folk husker visuelt. Så der kommer erindringer ved at se gamle billeder. Det oplever vi også. Altså vise gamle billeder, så kan vi også fortælle yngre generationer, hvordan har det været. Så det er den her brugen af dem er ret sjov. Og så inviterer vi også altid til et foredrag, faktisk to områder. I det, der hedder historiekaféerne, som vi laver sammen med bibliotekerne og museerne. Ja. Og det har været alt fra Rigsarkivet, det har været lokale, der fortæller om Skalskør krucifiksets fund osv. Det er noget, vi laver i løbet af foråret og efteråret hernede, så vi ligesom også får den her foredrag og formidling på. Så vi skal holde lidt øje med datoerne for, hvornår man kan få en gratis runde, kan man sige. Ja, men vi holder den simpelthen for ligesom at have... Så man også kan få noget viden. Jeg ved, I holder gode foredrag ude på Rådmandscenteret. Oh ja. Det gør I. Så det prøver vi også. Og for os er det bare vigtigt, at vi hele tiden har kontakt med folk i byen og lokalområdet, fordi så får vi altså også meget ind. Jo, både jo med henblik på at bevare det, som folk jo har i deres gemmer, men og også for at kunne formidle, ja, ikke mindst erindringer. Det er jo også lidt derfor, vi er gået i gang med det her, fordi de folk, der kan huske den tid, før Rådmandscenter var aktivitetscenter. Ja. De bliver færre og færre, og på et tidspunkt så forsvinder den viden, hvis ikke man passer på den. På en og jeg vil sige, at erindringer rummer meget mere end den personlige historie. Ja. Det kan være svært at tro, at min personlige, men det rummer jo om, hvordan var det at være mor? Hvordan var det? Og Rådmandscenteret har jo været sygehus, hvor der har været en fødeafdeling også, så der har man også ligget eller besøgt nogen. Alle har gået i skole. Det har også ændret sig. Jo, men vi har jo kontakt med nogen på Rådmandscenteret, som faktisk har været i byen på det tidspunkt, og fået deres børn, da det var hospitalet. Ej, det er sjovt. Og det eksisterer stadigvæk. Men det er jo også, hvad skal man sige, en ting, der holder op hen over tid, fordi folk jo falder fra. Ja, det gør det. Og min tilgang er, det der er interessant, det er jo mennesket. Det er jo mennesket, der altid har levet i de omgivelser. Og sådan noget. Men hvordan har de set ud? Hvad er det for nogle forhold? Hvordan var sygehusene? Hvad gjorde man med de ældre og de fattige? Og det er jo noget, der udvikler sig. Men hvordan påvirker det den enkelte menneske og sådan noget? Og så er det også, når folk de flytter hertil, der er så meget historie i husene og i gårdene og i områderne, at det er simpelthen også noget af det, de søger. Og så er det spændende at høre, hvad er det så for et sted, I er kommet til? Hvor er de bor henne? Så det er også den der ejendomshistorie, vi hjælper tit med. Når folk kommer ind på læsesalen, eller de skriver os en mail, eller ringer til os. Så jeg vil sige, at vi kommer vidt omkring. Og så er det rart, at man har mange forskellige typer af kilder, som vi har flade ting for det meste, fordi vi er et arkiv, og museet de tager sig af genstandene, og vi har et samarbejde med dem og sådan noget. Jo, men der kan man sige, at genstandene giver jo også et indblik i, hvordan man har kommet rundt om sin dagligdag med værktøjer og redskaber og alt det her. Og arkivet giver noget helt andet. Ja, det gør det. Men en ting er, hvordan køkkenet, så var der opskrifterne. Men så var der også, nogle gange så mangler man lidt, hvordan har man brugt de her værktøjer? Ja. Og det kan være, at vi har fået samlet det ind i nogle erindringer, eller en fortælling, eller en video. Jo, eller der findes et gammelt, guldne, sort-hvid billede af, når det var sådan, man gjorde med den her type lige præcis, redskab, eller lige hvad det præcis, kunne være. Ikke? Eller hvordan, jeg vil sige, vi kan også godt se det på i forhold til naturen og klima. Der er jo også ændringer, og billeder er bare en rigtig god kilde til, hvordan har vi været. Ja. Så det er alt, jeg plejer at sige, det er alt efter, hvad du spørger om, så kan vi finde noget forskelligt. Jamen, men, det. Og så dykker vi ned i det. Så jeg vil sige, vi kommer jo, og folk har altid et eller andet, de kan bidrage med. Jo, det er jo interessant, at man har
et arkiv, som består af ting, som er opstået i tidligere tid, men at man nu præsenterer det på en topmoderne måde på internet og hernede i huset for eksempel. Ja. Ikke? Altså vi laver udstillinger, fordi vi vil også gerne ud og se, vi vil gerne mødes og tale med folk. Og det er også derfor, vi laver fysiske udstillinger. Vi præsenterer og åbner, så folk kan komme ned og møde og tale med folk. Men der er også bare mange, der er kommet på nettet. Og Arkiv.dk er jo en indgang til 600 samlinger i hele Danmark. Ja, så hvis man ikke nødvendigvis er fra Skælskør, men er havnet her på et eller andet tidspunkt i sit liv, så kan man måske ovenikøbet bruge indgangen til at søge tilbage, hvor man kom fra. Uden tvivl. Via Arkiv.dk. Ja, lige præcis. Men det gør også, at man sådan ligesom... og vi har også kontakt via Facebook-grupperne. Der er også noget nostalgi, der bliver delt på tværs af folk. Man kan mærke det sådan et sted. Mennesker er sociale. Ja. Så det er jo omkring de gamle ting, de kan huske, man mødes. Jo, og det kan godt være, det bare er mig, men jeg tror, der er også en stigende tendens til, at yngre mennesker, skal vi så sige, fra 50 og nedad, søger tilbage i tiden via enten deres familie eller via arkiver eller via, som du siger, Facebook-grupper. Hvad kan vi finde ud af om det sted, vi nu er havnet? Lige og det præcis. Var jo fuldstændig uinteressant for 20 år siden, fordi måske. Der var det ligesom bare det kom, fremad, og så til altså, side jeg vil med sige, det her. Det kommer meget ind på, hvor man kommer fra sit ståsted og sådan noget, men det er også at være, hvor folk er. Og folk er på nettet i dag, folk er på Facebook i dag. Ja. Men vi vil også gerne møde folk, og folk vil også gerne ud. Så vi prøver sådan at være, hvor de er med vores ting. Det er de samme gamle billeder, som arkivet har haft siden det blev oprettet i 67 og fået ting ind lige siden. Ja. Så jeg er meget glad for at møde og høre, hvordan folk bruger vores arkiv, fordi det er altid en glæde at kunne blive tilbage. Jo, og man kan jo kun opfordre til, når biblioteket og dermed arkivet ligger så forholdsvis tæt på Rådmandscenter. Det er jo en forholdsvis lille gåtur herned i åbningstiden, hvis man har interessen for at finde ud af, eller bare være nysgerrig på, hvad gemmer I egentlig på? Fordi arkiv for mig, det kan være så mange ting, og det behøver ikke nødvendigvis at være levende, men jeg synes da i høj grad, du vil have overbevist mig om, at der er noget, jeg skal kigge lidt mere på her. Altså, så længe man er nysgerrig, det synes jeg jo er en skøn ting at mødes omkring noget på. Hvad man så er nysgerrig på, og hvad vi kan svare på, og hvad vi har, jamen det kommer af, hvad du er nysgerrig på. Ja. Og igen, vi skal sørge for hele tiden at have noget fra lokalsamfundet, fordi det udvikler sig. Og det er jo skønt at mærke. Det gør det. Så man kan jo godt mærke, at det er et meget aktivt lokalsamfund, vi dækker, fordi vi får hele tiden ind, og vi dækker jo, hvad har der været, hvad er der, og kommer der noget nyt, så sørger vi også lige for det med, så vi ligesom også dokumenterer den lokalhistorie, der har været, så folk kan spørge, har du noget om den gang, og jeg kan huske det her, men har jeg et styr på fakta, eller sådan noget, ikke? Med de der erindringer, så vi har, vi vokser godt. Og det er skønt at mærke. Så man kan også få en fornemmelse af, hvad er det egentlig for et sted, det har været, og hvad er det, vi laver i dag? Jo, vi er for til stadighed overraskelser, når man snakker med folk, som har boet her i mange år, der siger, jamen på et tidspunkt var der 7 eller 9 slagter i byen. Nu har vi nærmest ikke nogen. Og hele den her udvikling, der har været, jeg ved ikke, mærkelige fabrikker, som man aldrig har hørt om. Alle de her ting i et virkelig, hvad skal man sige, driftigt lokalområde, som så også har været begunstiget af at have havnemuligheder og alle de andre ting. Det er jo det, man godt kan mærke, og det er også der, man kan mærke Danmarks historie, men også nogle gange verdenshistorien, fordi vi er også et sted, hvor der har været sømænd, og så har man altså kontakt med verden. Ja. Danmarks historien, det er jo også den her, hvordan har Skælskør udviklet sig. Den har jo stadigvæk de gamle lange matrikler i Algade, men det er også et landbrugsområde, og landbruget har også udviklet sig. Men hvordan har det set ud på lokalplan? Jamen, det kan vi se i lokalarkivets samlinger, fordi vi har for lokale landmænd, vi har for lokale landmænd 2 forskellige steder, og vi har for alle de der fabrikker, tændstiksfabrikker og brevdueforeninger og hvad folk er gået op i, og det er jo, det er jo mennesket, der skaber kraften. Jamen, det er det. Så det er jo noget, vi glædes over at kunne selv dykke ned i, fordi jeg skal indrømme, vi er nørdet, jeg har ikke kun mig, vi er nogen. Vi er frivillige. Jeg har en ufærdig. Ja. Jo, men det er jo det, der er så skønt med, hvad skal man sige, et interesseområde, som man vælger at dykke ned i, og måske ovenikøbet gør til næsten en levevej.
at der er muligheder for at virkelig nørde igennem på det, man interesserer sig for. Ja. På så mange måder. Og det her, det er jo så bredt et felt, som man tænker, ja, der er lidt til enhver, ikke? Jo. Altså, jeg synes, det er jo meget de frivillige, der nørder. Og virkelig har været deres område, de ved meget om. Eller ja. Jeg ved mere, jeg skal svare på folks spørgsmål. Jeg skal sørge for, at vi har, så vi kan svare på det, og at vi er tilgængelige, og de frivillige har det godt. Ja. De er også en social grund. Ja. Og vi får meget frem, og de kender så mange i det her lokale område. Så der har vi også god lokal forankring, synes jeg, i Skalskeområdet. Ja, og det er dejligt et frivilligt koncept. Det har vi jo i den grad også på Rådmandscenteret, ja. Som jo til en stor del drives. Der er selvfølgelig en daglig ledelse, men der er et hav af frivillige, som både er gode til at sætte ting i gang, men også i høj grad nørder meget specifikke tekniske discipliner. Fuldstændig, og jeg er jo den daglige ansvarlige, daglige leder, og det er min fornemmeste opgave. Det er simpelthen det. Og så er det, jeg sætter ting i gang, fordi vi skal også det ene og det andet. Ja. Og det kommer jo af mange forskellige årsager, at vi sætter ting i gang. Vi samarbejder også med arkiverne i Korsør og Slagelse, fordi vi er en del af det, der hedder Slagelsearkiverne, som er et samarbejde mellem de lokale arkiver og Stadsarkivet, som er kommunens arkiv. Ja. Så vi dækker det her område, og så samarbejder vi omkring hele kommunen, og så har vi et arkivsamvirke, fordi der er også to foreningsdrevede lokalarkiver i Slagelse Kommune, som vi hedder i dag, og det er Historiens Hus ude på Omø, og så er det Havrebjerg Lokalarkiv. Okay. Ja. Så vi har også foreningsdrevne arkiver. De har nogle andre vilkår, men de dækker jo også et område, og er også tilgængelige og skriver også historier for deres område. Ja, jo, men det er jo så skønt. Maria, tror du, vi er så småt ved at have været rundt om arkivet? Ja, det synes jeg. Nogle ting, du gerne vil fortælle? Nej, jeg synes, at man skal huske på, hvis man gerne vil herned på lokalarkivet, man kan ikke komme de der tirsdage og sådan noget, så har vi altid arkivernes dag den anden lørdag i november hver år. Ja. Man kan også tage til andre lokalarkiver den dag, men vi holder åben og vil gerne møde folk, og vi har altid en ny udstilling til arkivernes dag. Ja. Og hvis det er muligt, så prøver vi også at komme ned på Rådmandscenteret. Det er så fint. Det er dejligt, at hvis man kunne lave lidt samarbejde eller udveksling på den led, det ville være fantastisk. Caféens menu koster kun 45 kroner, og i uge 26 kan du finde disse lækkerier. Mandag den 26. juni, boller i karry med kartofler og grønt. Tirsdag den 27. juni, tunmus med salat, dressing og brød. Onsdag den 28. juni, koteletter i fad med ris og ærter. Torsdag den 29. juni, farseret porre med skysovs, kartofler og dampet blomkål. Og endelig fredag den 30. juni, pastavendt i champignonsovs, hertil kyllingelår og dagens salat. Der kan naturligvis forekomme ændringer, men der er frisk kaffe og en kage hele dagen lang. Så er vi ved at være ved vejs ende i denne episode af podcasten om Rådmandscenteret, men inden lukketid vil jeg lige minde om, at dine kommentarer og ønsker er vigtige for os. Aflever derfor gerne kommentarer og ønsker via mail eller i receptionen, så er du med til at gøre vores podcast endnu bedre. Mailadressen til podcasten er podcast4230@gmail.com, og det var podcast4230@gmail.com. Tak for nu, hyggelige mennesker. Vi høres ved i næste episode af Rådmandscenterets podcast, blandt andet med næste del af fortællingen om Rådmandscenterets fortid og rolle i Skalskør.